Ja, kære Maria, jeg kan huske, da du viste mig rundt på Svebølle Skoles billedkunstlokale, og så tænkte jeg lige vil lave en lille video af, hvordan det ser ud her på Hans Rømer Skolen. Ikke fordi noget et eller andet, men man ved jo aldrig, om der lige pludselig kan lade sig gøre noget med, at man kunne opdatere et eller lokalet på Svebølle Skole. Når det så er sagt, så er jeg godt klar over, at det her lokale er meget, meget større end det, du viste mig. Det her lokale, det er blevet sådan gevaldigt meget op her for et par år siden, hvor der så var selvfølgelig også penge til det. Så derfor så gør det jo også klart, at det ser også rimelig nyt og rimelig lækkert ud. Men det er kun en for ligesom at se, hvordan noget kunne se ud, hvis det var som sagt, at der var lige pludselig en pose penge til noget. Det er den første del af lokalet, det vi kommer hen til nu, det er sådan ligesom lidt mere sådan depotlokale, hvor man siger, at det ikke er alle ungerne, man tager herhen, og sådan, ja, så er der også lidt bord, man kan tage frem og tilbage til materialer, det er jo ret genialt. Og jeg har ikke tænkt mig at åbne alle skuffer og alt muligt. Men i hvert fald så bugner det med alle mulige. Nu tager jeg lige swiper over her til denne her. Med alle mulige rigtig gode materialer. Jeg kan da lige, jo jeg kunne måske godt lige åbne en enkelt ind her. Og man kan se her, hvad der sådan ligger. Det er alligevel måske meget fortællende. Og det gør selvfølgelig også den helt logiske med, at når der er styr på tingene her, så bliver der faktisk sådan mere eller mindre, at det gør det faktisk at være rimelig godt styr på tingene sådan hele tiden. Det kan faktisk også godt bære, at unge mennesker sidder og laver projektopgave her, og har de materiale, de skal bruge. For eksempel så var der en her den anden dag, der var i gang med at arbejde med gipsgasser, fordi han skulle lave sådan et lille bjerglandskab i forhold til sin projektopgave. Det kunne sagtens altså gøre samtidig med, at der også var undervisning alle mulige andre steder i lokalet. Så. Og jeg undskylder videoen her. Jeg kan godt se, at den bliver sådan lige lidt lang. Vi er allerede oppe på 2,5 minutter nu. Men det er blot for at se. Sådan. Hvordan noget godt. Altså hvad man kan arbejde hen imod som sådan. Så. Ja, og vi går lige videre herhen, og der er jo, så, som sagt, så det her er jo rigtig meget også depot, hvor der er simpelthen ja, rigtig mange muligheder, og rigtig, rigtig meget godt med, så det er jo meget godt at lige her sådan en der, så er der kæmpe ruller med bølgepap og fjer, og ja, så er der selvfølgelig også depot her, og spande, og det er jo også rigtig fedt det her med, at der står, hvor står på skabene, hvad der sådan set er i skabene. Balloner og klemmer og elastikker og bagepapir og you name it. Og så til sidst herovre. Igen også, så ligger der sådan, så har vi lige noget af det her. Alle mulige farver her. Kreppapir og pergamentpapir og kreppapir og stjernestrimler og farvepapir i forskellige størrelser, og påskatusser og skæreredskaber. Det er jo så nu, vi er henne i linoleumsafdelingen her. Ja, og så har vi sådan set rundet det hele. Men ja, jeg tænkte, det vil jeg lige gøre sådan, fordi det kunne godt være, for jeg husker, du sagde, at det godt kunne være, at det skulle til at sjernes op. Så det var blot en lille video herfra. Jeg håber, det er okay. Hej!